Hej. Hej. Hej, hej. Det var aflyst. Hvorfor nu det? Eller aflyst, men der var overtegnet. Det er irriterende. Ja. Ja. Så der. Hej, Karsten. Hej. Hej. Nå, hyggeligt. Ja, han kom lige forbi. Hvad laver du her? Jo, men jeg skulle... Han kom for at aflevere trøjen, den han har lånt af mig. Du ved den, som du har givet mig, den jeg er så glad for. Det var lige i nærheden, så det... Hey, Hey, Jeg har punket om lidt for at komme og aflevere den. fik du mig alligevel at se, hvad? der var jeg heldig. Har du lyst til at blive og spise? Ja, men det vil jeg rigtig gerne. Nå, herligt. Det vil jeg rigtig gerne. Hyggeligt. Det er da fint, ja. Det er da irriterende at aflevere. Hvorfor ringer I ikke rundt? Jamen, det må du ikke spørge mig om. Hvis de har været sådan lidt sted, jeg siger. Nede på jorden med mig. I må finde noget andet der. Jamen, vi kan være gift. Vi kan være gift. Nej. Skal du med op? Ja, kom her. Yes. Hvor er du så sur? Var sur. Ja, lad lige høre. Ja. Hvad er der? Er der noget galt? Det er noget, jeg er nødt til at fortælle dig. Okay. Hvad? Jeg har mødt en, som... jeg kom til at være sammen med. Det er ikke noget med dig at gøre, det er overhovedet. Det er bare... Hvem er hun? Hvad? Det er ikke en hund. Det er en fyr. Altså, det kan også være, at det går over igen. Det ved jeg ikke. Jeg synes, du skal gå. Melissa, jeg er helt vildt ked af det. Du skal ikke røre ved mig. Du skal ikke røre ved mig, sagde jeg! Skrid med dig! Skrid! Jeg går nu. Okay, hej. Ses. Så må jeg ikke lige tale med dig i 2 minutter? Jo, selvfølgelig. Ja. Jo,
vil bare sige, at jeg ikke kommer sammen med Melissa mere. Hvad? Nå. Jamen, det er jeg virkelig ked af at høre. Nå. Jo, så vil jeg lige høre, fordi jeg har stadig de der 2 billetter til den koncert. Så bare høre mig. Nej. Ja, men Carsten, hør her. Jeg kan ikke. Jeg er glad for, at du spørger mig, men det kan jeg ikke. Ja, jamen, jeg tænkte også bare lige, at jeg vil spørge. Ja, men jeg er glad for, at du spørger. Men ja, det går ikke. Nej. Jeg kunne også bare gå en tur eller noget. Nej. Jeg bliver nødt til at sige til dig, jeg kan ikke se dig mere. Vi kan ikke se hinanden. Sådan må det være. Jeg håber, du forstår det. Ikke? Det forstår jeg godt. Godt. Stig? Ja? Jeg skal se film, ikke? Jo. Så vil jeg skal også hjem. Ja, okay. Kommer nu! Ja. Men så kør forsigtigt. Jeg har ikke nogen cykel. Nå, okay, så bare gå forsigtigt, ikke? Ja. Det skal jeg nok. Godt. Bare sige, at jeg er helt vildt glad for at have lært dig at kende. I lige måde. Hej. Så gå med. Hej. Stig, kommer du? Ja. Jeg kommer nu.